Ja, hej. Denne blog, det er My Technology videnskaben igen. Og denne gang taler vi skrot. Hvorfor taler vi skrot, når det er skrot? Skrot er godt. Det er en udsendelse i fjernsynet. Og det er fuldstændig rigtigt. Skrot er godt, når det taler om noget, man kan bruge. Og normalt kan bruge man ting, men normalt smider man også ting ud. På det her bruger der en masse skrot. Og det vil så sige, at det kommer fra skrotcontainer. Elektronisk skrotcontainer. For eksempel sådan en her. Ledninger, som jeg smidt ud. Nu er det ikke, når man smider ting ud, så er det fordi, det ikke virker. Og lad os selv se, den her Logitech. Det er fuldstændig rigtigt. En printplade, der er knækket indeni. Det kan man ikke lave. Det er fuldstændig rigtigt. Og så skal det bare ud. Men mindre man har lyst til at prøve at bygge noget andet i den. Det har jeg faktisk lyst til. Derfor så har jeg valgt at beholde den. Men har jeg Blu-ray her? Philips Blu-ray BDP 2500, der er smidt ud. Og ledningen så tror jeg nu ikke. Så tænker man, det er derfor, at den er smidt ud. Ja, det er også fuldstændig rigtigt. Men nu kan man jo tage den her af ind i apparatet. Så hvorfor skal vi ikke prøve at finde en man til? Og så prøve at se, om man kan sætte den ind og prøve at sætte den igen. Det vil jeg prøve. Jeg hæver ind. En Sony. Så det er spiller. Hvor jeg lige tager den her. Og så tager vi en stærkere. Og så skruer man den her. Det er faktisk et eksperiment, som jeg har brugt rigtig meget lang tid på prøve nogle gange at finde ting, som man undrer sig over, hvorfor jeg vil skrive ud, og så... Jeg har ikke tid til at snakke mere nu. Jeg kan godt finde på at skære, så man bløder på mig. Så hvad skal man helst så gå det? Sony hernede. Ja. Altså, nej. Ved I, det her stik her? Det stik der. Hvis jeg nu kan se noget her, hvad jeg laver, så går jeg ved at smække det her stik på her. Bare for sjov. Den passer ikke helt. Det vil sige, at den ikke er velskabt til formålet. Men det skulle ikke forhindre dig i at finde ud af, om den virker. Ja. Og så har vi vores testdåse her. Det ruder lidt. Så tager vi den her. Ud. Spændende. Det er meget spændende det her. Hvis jeg ellers havde plads nok her, så kunne jeg nok være effektiv at oprette et rum til sådan noget her. Men ja, jeg skal snart flytte hjem. Nå, så prøver vi så det her. Det forstår ikke mit ord. Jamen, hvorfor havde du smidt den ud? Den virkede jo.
Jeg skal lige ikke skifte flødningen. Du kan hellere bruge 4500 på en ny. Okay, men den virker da. Ja, så kan godt være, at den ikke ser så smart ud at bruge, når den står åben. Så er den en ledning, der er ikke rigtig brændt til det, som går op af midt i afspilningen, og den så og man så mister funktionen i den, og bla bla bla, men så har man sådan en stik her. Og det kan man jo heldigvis tage ud af. Man kan, hvis man... Kommer ud. Ja, så bruger man tarm. Så kan man fylde dem her ud. Indeni. Og så kan man så sætte en ny ledning på. Og så kan man bare sætte den her ned på. Og så har man også en ny blu-ray-spiller. Eller en ny, men... Eller sådan en blu-ray-spiller, der lige. Så det forstår man jo ikke, hvorfor man smider sådan noget ud. Og nu sidder jeg sikkert og tænker, at hvorfor jeg kigger op på væggen, og jeg sidder og kigger på kameraet. Men det er faktisk fordi, at i den der skråt bunke af ledninger, og der fandt jeg faktisk et HDMI-kabel, som passede til det her dejlige Sony-kamera, som jeg så kan sætte til en af mine gamle fladskærme. Så jeg faktisk har det billede, jeg optager, kan jeg se på den skærm deroppe. Så nu kigger jeg på skærmen, nu kigger jeg ikke på kameraet, nu kigger jeg på skærmen. Og det er faktisk lige nøjagtigt det, at teknologi kan ud på. Teknik, og det er jo en teknik. Hvorfor smider jeg tålet min kabel ud, det virker? Fordi vi får det gratis, så har vi ikke noget at bruge det til, når vi bare kan skifte det ud. Nej, men det er ikke bare alle dem, der skal betale 300 kroner for sådan en kabel, der kan gå ned i et kælder og finde det. Ja. Men den her blu-ray er stillet, den ligger fint. Ja, det gør den. Så kan man bare lige bruge lidt tid på at sætte lydningen ud og så videre. Så har man egentlig gjort det meget godt fund. Så har man ellers fået gået ud til forbrændingen. Og så er der en anden, der sidder ude bag det her og tænker, jeg har ikke nogen blu-ray, jeg har ikke 1500 kroner til en ny. Jamen så kan jeg stramme sådan her, og så kan jeg give den videre til en, der bliver glad for det. Ja. Og jeg skal stadig lidt finde ud af den. Det er sådan en, jeg tror der kan sidde en iPhone, en iPad eller en iPhone. Nej, en iPad, men en iPod i, og så kan der sagt noget lyd ud af den. Jeg tror det er sådan noget, den er beregnet til, men der var en print, der var knæppet i den, så nogle af jer her lige finde ud af, om det er noget, han gider at bruge tid på, eller om han vil... Ja, så kan man så pille højtalerne ud og bruge dem til... Ja... Måske en højtalerenhed, der var brændt af en anden en, så kan man sætte den i. Ja... Der er genbrug i alt. Der er også en genbrugsstation. Man må ikke klude til. Så kommer det der bare i alle de andre elektronikskontainere, der findes rundt omkring i byen. Det er en meget god idé. Så. Nu kan I se, hvad man kan få ud af skrotbunke. Skrotcontainer. Og husk en ting. Nå, nej. Skrot er godt.